Først der kommer Artillery HK, de behøver jo ikke nogen introduktion, men I kender dem. Og jeg ved, I kommer til at elske det. Men inden I skal elske dem, så håber jeg, I kan elske os. Og vi spiller nummer mere fra ny plade. Det hedder Through the Eyes of the Devil!